så set en video, skat. Jamen selvfølgelig må jeg ikke det, mand. Gamle dreng. Det er godt, at du kunne genbruge alting. Ja. Du er alle så glade. Og se ham der. Så genbrug nu, ellers dør du. Hvad synes du om videoen her, mand? Jeg synes nu, det var ydercharmerende. Ja, hvad synes du egentlig om genbrug det hele taget her, mand? Ej, men jeg synes, det hele nu bare kan være lige meget. Vi dør alligevel om til 20 år. Hvad siger du? Jeg mener, genbrug nu, ellers dør vi jo. Ja, det var en bedre